aften, velkommen til min kanal, og velkommen til en ny video. Kan man sgu da lige sørge for, at man tager pæn ud i dagens anledning. Voila! I dag skal vi snakke om mad endnu en gang. Og det bliver en god kombi af mig, der normalt spiser mad, og ikke er særlig miljøbevidst i min Instagram guides og sådan nogle ting. Men i min klimatosserie, hvordan filen kan det så hænge sammen, tænker I måske. For nogle år tilbage kom der en app ud, der hedder Too Good To Go. Og jeg har faktisk prøvet det en gang eller to før, dengang jeg skrev SAP, så det er ved at være noget tid siden. Der tog jeg på den lokale sushibix og købte en Too Good To Go box, hvor jeg fik noget forskellige sushi. Lige siden det har jeg faktisk ikke prøvet det, men jeg synes det er et genialt koncept. Og nu vil jeg begynde at researche mange ting på alt det her med at være mere klimabevidst i min klimatosserie. Så kan jeg jo bare ikke komme udenom, at madspild er et kæmpe problem. Derfor var der også nogle af jer derude, der foreslog, at jeg skulle lave en video omkring Too Good To Go. Og jeg har faktisk også set Mia Fri, som også er YouTuber, hun har også lavet en Too Good To Go video. Så jeg fik virkelig meget lyst til at prøve det igen, og jeg tænkte derfor, at jeg ville dokumentere det til jer i min lille klimatosserie. Hvis du er ny til kanalen, eller bare tænker, hvad fuck er det der klimatosserie, så er det en serie omkring lille mig, som godt ved, at hele den store verden har et problem i forhold til alt det med klima og miljø. Og jeg vil virkelig gerne prøve at blive bedre til det, men jeg synes bare, det er mega svært at finde rundt i. Så derfor er der den her serie, da jeg prøver sådan gradvist at blive bedre til alt det her miljø. Så jeg har lavet video omkring genbrugsforretninger og alle mulige forskellige ting. Jeg skal nok linke det ned under. Dagens udfordring var, at jeg kun måtte spise madspildsmad i 48 timer. Too Good To Go er en app, hvor der er en masse restauranter, en bager, der har sådan en blomsterbutik, som jeg også tester, som ligesom lægger alle de varer ind, som de ikke kan sælge til fuld pris. Så gør også tilbudshåndtere gå ind og bestille sådan en lykkepose, og så vil vi komme og få det mad eller de ting, der ligesom skulle have smidt ud, og give dem et nyt liv. Eller hvad man siger. Så min udfordring er, at jeg ikke måtte købe noget nyt. Alt hvad jeg spiser, alt hvad jeg køber, det skal være inden for Too Good To Go appen af. Jeg startede faktisk aften for inden ved at bestille det sted, hvor der var, jeg skulle spise morgenmad. Og der fandt jeg det her hotel, der hed St. Petri, som var et 5-stjernet hotel. Så jeg skyndte mig at bestille en lykkeboks derfra. Så lad os se det, og lad os bare følge mig de næste 48 timer og se, hvordan det gik. Så blev det dag 1. Jeg går og filmer midt på strøget i København. Så ved man bare, at det bliver en skide god dag. Vi skal have morgenmad. Vi skal til St. Petri, som er et 5-stjernet hotel. Så jeg har høje forventninger til vores første måltid. Jeg tænker, at det bliver rigtig lækkert, men jeg ved ikke rigtig, hvad man får, og hvor meget man får. Jeg tror, at vi er ved at være her. Så lad os hoppe ind og hente min lykkepose. Det er meget spændende, det her, synes jeg. Jeg er sådan, hvordan man gør det galt? Det er et meget pænt hotel, det her. Jeg synes, det er lidt akavet. Hej, kan jeg få noget morgen? Nå, jamen det er også meget almindeligt, at man bare lige har sådan et rullebånd her midt inde på et hotel. Hold nu. Efter. Hvor er der flot. Hej. Ja, jeg skal hente på Too Good To Go. Jeg kom på kontoret. Det var noget af en oplevelse. Jeg kom ind på det her meget, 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 meget flotte sted. Og sådan kom jeg stadig på alle mine ting, og sådan, jeg skal have mad. Og så går jeg bare sådan sygt op i buffeten og hælder mad op. Så det startede faktisk med, at jeg følte mig ret lille og ret sødt i det her meget flotte 5-stjernede hotel. Men så gik der lidt tid, og så var jeg faktisk sådan, okay, I'm the cool one. Det er mig, der ligesom stopper madspild. Så jeg synes faktisk, det var lidt sejt. Men jeg var meget forvirret, og jeg var egentlig også ret overrasket over, hvor meget forskellige typer der var der. Vi var et par stykker derinde, da jeg også kom. Der var både den type, som man måske godt kunne have lidt fordomme om, som kom, som måske sidder lidt sværere i det, end du og jeg gør. Og så var der altså også bare nogle unge, smarte kvinder, som bare skulle ind og have noget mad til studiet eller noget andet, tror jeg. Og så var det mig. Så jeg vil bare sige, at der var nogle forskellige typer, uden at det skal lyde på en eller anden måde, der kan misforstås, eller jeg snakker ned, og det er i hvert fald overhovedet ikke meningen. Det synes jeg, jeg vil fortælle, for det kom lidt bag på mig. Men jeg har valgt den her, og jeg var faktisk meget tvivl omkring, hvad jeg skulle vælge, fordi jeg har rigtig mange muligheder. Jeg er ikke så sulten i dag, så jeg har ikke rigtig lyst til det der varme, sådan noget ægpølser, det følte jeg ikke lige helt for. Så jeg er gået, nu skal jeg se, unboxing time. Lækkert. Ja, jeg er gået med det her, jeg ved ikke, hvorfor det ligger sådan. Jeg har taget sådan en bolle med rosin i, som jeg tænkte ville være lækkert, men skal jo brie ind i. Det kan I i hvert fald se, det har jeg da godt nok tænkt. Så har jeg sådan nogle ostehapser her, jeg også har taget, fordi jeg tænkte, at jeg var lidt til ost i dag. Så var der noget mega lækkert brød, men det jeg ligesom gik mest amok i, det var kagefedet. Der var så mange lækre kager, jeg har taget en lille kanelsnegl. Så har jeg taget to pastries, hvad det hedder på dansk. Ja, de der. Bærens dårlige øje og sådan noget, men bare med hindbær. Og to croissanter. Og det har jeg faktisk gjort, fordi jeg får besøg af nogle lignende ting, der tager noget kaffe, tænkte jeg. Så havde vi ligesom, så kan jeg sætte op sådan en lille cute tallerken og lade som om det er mig, der har lavet det. 29 kroner kostede alt det her. Det synes jeg sgu er vildt nok. Jeg bruger rigtig hurtigt 29 kroner på morgenmad, når jeg sidder her på kontoret, fordi det ikke altid jeg får spist hjemmefra. Og her kan man ligesom få meget mere lækkert, og du kan også vælge at købe noget, som du også holder til frokosten senere. Så jeg synes faktisk, at det her var so far so good. Det smager godt, det er frisk. Det er på et 5-stjernet hotel, ikke? Ja.
Og jeg er tilfreds, og jeg glæder mig til at spise alle de der kager. Men hvad jeg fandt ud af i går, da jeg ligesom lagde min bestilling på morgenmaden, var, at man skal være i ret god tid med de her bestillinger, man laver. Så derfor tænker jeg, at vi allerede nu skal gå ind og bestille, hvad jeg skal have til frokost. Så vi går ind på appen. Den ser således ud. Nu siger den ret, at jeg er på Christianshavn. Det ved jeg ikke, hvad den siger. Så kigger man bare igennem herinde. Der er, man kan ligesom gå til nogle kategorier. Her er der noget, der er grønt, og her er der frokost. Det er nok her, vi skal kigge lige om lidt. Café G har brunch. Det gider jeg ikke. Så er der Nordic Catering Kantine på Vesterbro. Der er Dalle Valle. Det gider jeg ikke spise. Det her, det er ikke til frokost, men jeg vil godt bestille det alligevel. Jeg må heller ikke købe snacks eller sådan noget i dag, som ikke er madspild. Men jeg kan se, at jeg kan bestille for en chokoladebutik i Torvehallerne, og det er jo ikke så langt væk fra mig. Yay! Fejr det med dine venner og bekæmpe madspild sammen. 5 minutes later. Men vi skal have frokost. Nå, jeg er kommet frem til, at det hedder en Dalle Valle eller en brunch fra Café G. Så jeg tænker, at vi tager Café G. 39 kroner. Det er billigt. Jeg har selv spist på Café G og fået deres brunch før, og det var super lækker. Yay, du har lige været meget tid fra at blive spildt. Woohoo! Okay. Det er en luksusmorgenmad, det her. Pigerne og jeg har været nede på en café, og I fik noget frokost. Det måtte jeg jo ikke, fordi jeg må kun spise madspildsmad de næste stykke tid. Og jeg havde bestilt min frokost, og jeg ser på klokken og finder ud af, at det er for sent. Man må åbenbart kun afhente på et kvarter. Og jeg ser det, da der er gået et kvarter. Så jeg ringer til dem og sådan, kan jeg komme og hente? Og så var de sådan, nej, det er for sent nu. Så jeg har i al desperation bestilt den der. Hvad siger du? Det er sådan typisk nu. Ja. Den der. Nej, så jeg har bestilt for Dalle Valle. Det kan jeg hente 15:30. Så jeg kan godt mærke, at jeg er lidt sulten nu. Men jeg havde lidt flere kager tilbage, så vi kan spise. Så er der en lille kage. Cute. Stop med at spille. Stop med at spille. Ej, hvor blev jeg glad. Kan du se, hvor smule jeg er? Ej, hvor blev jeg glad. Så skal vi til Dalle Valle. Jeg er kommet ind på Dalle Valle. Jeg troede, jeg måtte gå op i buffeten og vælge. Men hun sagde, at jeg skulle sætte mig ned, så ville de komme med maden. Så nu er jeg rigtig spændt på, hvad jeg får. Jeg krydser lige fingre for, at det er lækkert, ikke? Se, hvem der lige har lukket sig selv lidt på kontoret. Jamen, det er jo også mit kontor nu. Nå. Hvor bliver din husleje så af? Den kommer næste måned. Okay, det er modtaget. Og du var sulten? Nu se. Dalle Valle. Spændende. Vil du åbne den? Spændende, spændende. Vi er ikke klar til at se. Hold da kæft. Hold da. Der er sgu da fiskefilet oven på flæskestegn. Så er der flæskeblæsk. Det var rimelig godt af det hele. Nej, det ser sgu da sygt klamt ud. Det ser lige sådan virkelig appetitligt ud, ikke? Nej, det synes du ikke lige. Du skal ikke have noget alligevel. Nej, jeg er ikke så sulten. Nej. Nå, men hvad skal vi starte med, de damer? Lidt flæske. Ja, der er meget kød, ikke? Du kan få sådan en der er sådan en lille mad her. Med en skive salat, en tomat og en agurk. Det er det dødeste stykke salat, jeg længere har set. Jeg har lige set det. Så er der flæske her, ikke? Hvad er der under egentlig? Det er meget tavligt. Altså, chamiaren, det er jo meget lækkert. Ikke? Jo. Er det tavligt, hvis jeg siger, at det ser trist ud? Det ser depressivt ud. Ja, helt vildt. Altså, det er jo også virkelig, virkelig klamt, at de putter leverpostej sammen med... Ej, jeg kan ikke. Altså, er det en joke? Jeg må bare være ærlig og sige, de gange, jeg har smagt den med hans røræg, ikke? Så jeg bare tænkt, det er løgn. Det tænker jeg også lidt lige nu. Og hvad tror I, det koster? 40 kroner. Det ved jeg ikke. Der er meget kød, vil jeg sige, så hvad koster sådan en omgang? Hvad vil du betale for? Kødkrabat der. Du vil have penge for at spise det, vel? Ja. 19 kroner. Nå. Mener du det? Okay. Og man kan sige, hold da op. Man får da mad for pengene. Altså lidt mere kvantitet for kvalitet. Altså planen med den her video var også at skulle spise alt op, jo. Så man ikke stopper med at spille. Ja. Jamen, Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre. Jeg synes, det der er mega ulækkert. Ja, hvem vil blande det nogensinde? Så jeg kommer til Torvehandlerne, og vi skal hente noget chokolade. Og jeg glæder mig. Jeg kommer hjem, og hvis der er noget, jeg har lært i dag, på min første dag som tester af Too Good To Go, så er det, at man skal være dagen forberedt, og når de siger, at de lukker kl. 18, så lukker de kl. 18. Jeg havde bestilt aftensmad for et sted, der hedder Croissant. Jeg kommer 18:01, og de siger, vi har smidt det ud. Nå, så måtte jeg jo finde et andet sted, der havde åbent, og det er den anden ting, jeg har lært, man skal være i god tid, fordi at næsten alt var lukket. Da jeg ligesom fandt ud af, at jeg ikke kunne købe det der croissant. Det ultimative bloggersted, jeg fandt, Wolf og Constantly, eller de havde åben, så der har jeg bestilt fra. Men inden jeg skulle derovre, så skulle jeg forbi og hente chokoladen. Og
Det er nummer 3. Man ved overhovedet ikke, hvad du får. Så jeg har fået det her. Så jeg var så sygt nederen. Ginfrøer. Mads synes sikkert, det er fucking fedt. Det er jo bare nederen. Det er sgu da mega nice. Jeg synes, det er vildt nederen. Mere chokolade. Men man gider ikke at sidde og spise dem her. Altså troede jeg bare sådan, at det var lidt mere sådan en mix ting. Altså, det her er jo sådan en gaveæs, den koster sikkert kassen. Det ser dyrt ud, og det var ikke så dyrt, for jeg kan blive på to go af dem. Lidt mærkeligt køb. Det ved jeg ikke, hvad jeg vil anbefale. Men så kom jeg over til Wulf og Constance. Det kan I se her. Det er jo vanvittigt meget mad. Og jeg har ingen idé om, hvad det er. Det dufter sådan lidt fransk brød. Mads er meget chokeret lige nu. Første pose. Ej. Der ligger fire kæmpe croissanter inde i. Jeg vil altså skrive til Mathilde, at hun kommer over til kaffe. Pose 2. En kæmpe pose. Ej. Gæt, hvad det er. 20 croissanter. What? Jeg tror, du kom hjem med aftensmad. Ja, det troede jeg da også. 30 mos. Altså, hvis jeg kunne sejre ikke, så bliver jeg irriteret. Det er et råbrød, det der. Og jeg har lige bagt. Det er et kæmpe råbrød. Jeg er klar, hvor dyrt det her er inde i den der bære normalt. Men jeg er lidt interessant aftensmad, vi får. Og den sidste pose. Den kan du få. En avocado, laks og hytteost. Råbrød sandwich. Det er lækkert. Det koster sikkert, hvad min to-go-box kostede. Så fik man da bare lige 40 croissanter. Fuck, det er mærkeligt. Men jeg synes bare, det er vanvittigt, at man får så meget mad. Altså, hvorfor har de lavet så meget mad, hvis de ikke kan sælge det? Så skal der ret meget til at fejle det. Er 20 croissanter, skal det? Jamen, så det var aftensmad. Fedt. Ja, så er der en lille aftencroissant. Det ser lidt sjovt. Jeg tror, den smager godt. Jeg har i hvert fald betalt dyre domme for dem inde i restauranten før. Godmorgen. Gæt, hvad jeg skal have til morgenmad i dag. Alt det brød, du kan forestille dig i hele verden. Jeg var forbi Hotel 27 for at hente min morgenmad. Og igen, det her sted, der vælger man ikke selv maden. Jeg tror kun, det var en luksus, jeg havde på den første, på det der første hotel, jeg var på St. Petri i går. Fordi lige siden er det andre, der skulle vælge min mad. Jeg kan kigge herned i og se, at der bare er vanvittigt meget brød. Og det sidste, jeg har lyst til lige nu, det er brød. Jeg har slæbt rugbrød og alle croissanterne med op på kontoret. Og nu er der endnu mere. Men så skrev jeg til Niki, som sidder op på et kontor, så jeg var sådan, skal vi lige have et fransk brød? Så nu går jeg op til hende og giver hende et fransk brød, og så skal jeg nok unboxe resten til senere. Prøv lige at overveje det her. Ja. Kæmpe fransk brød. To kæmpe fransk brød. Ej, men det er der ikke nogen, der kan spise det her. Der er også croissanter og kanelsnegle. Som om jeg ikke havde nok af det i forvejen. Men jeg håber, du er sulten, Niki. Ja, det er. Ja, det var dejligt. Du, der er frit valg på alle hylder. Så skal frokost. Jeg har simpelthen så meget mad tilbage, at der ikke er nogen grund til at købe en to-go-to-go's frokost i dag. Jeg har givet til hele kontoret. Jeg er så forbi to andre steder, hvor vi ikke har noget brød. Jeg har spist croissanterne for resten af ugen. Så vi sparer en frokost i dag. Vi kører bare resten af madspillet. Yes, så vi kommer til Vandensbæk. Jeg er på vej hjem til min familie. Og så tænkte jeg, at normalt når jeg kommer, så har jeg jo en lille ting med til min familie. Eller primært til min mor. Sådan en lille blomst eller noget vin til min far eller sådan noget. Men jeg må ikke købe noget. Og så var det også fordi, at jeg så til Good to Go faktisk havde blomster. Så jeg er ved at redde nogle blomster. Jeg er i Vandensbæk lige nu. Min familie bor i Køge, så der er på vejen derhjem. Så jeg vil hoppe ind og hente det. 50 kroner er betalt for det. Jeg er noget spændt på at se, om hvad for en slags type blomster man får. Og også fordi der er ikke noget værre end at købe for gamle blomster. Eller som der kun kan holde i 2 dage. Så det er lidt spændt på. Men lad os hoppe ind og se. Hej! Jeg skal hente for Too Good To Go. Så er der sgu planter. Planter! Det her er lidt spændende, synes jeg. Så jeg har fået græs. Det må være det her. Den kan jeg ikke lide. Den bryder mig faktisk overhovedet ikke om. Mere græs, okay. Sådan lidt mere gul græs. Fedt. Men den her er flot. Den kan jeg rigtig godt lide. Og man kan sige, for en 50'er, det tror jeg, den her plante i hvert fald havde kostet alene. Så det er faktisk en rigtig god pris. Og jeg synes, det ser pæn ud. De skal have lidt vand. Jeg er kommet til Køge, og jeg har skyndt mig en fedt aftensmad, fordi jeg kom igen for sent til det afmeldingstidspunkt. Men i Køge er de søde, som altid. Wonder why. Så hun gemte den til mig. Det var fandme lækkert. Skud ud til en Nørregade sandwich. Jeg har fået sådan en lille lucky box her. Jeg kan se, der er noget bulgur, noget pasta, noget kyllingekage, og det ser bare mega lækkert ud, og jeg er så sulten. Jeg kan mærke, at min adrenalin kører helt, for jeg bare har skyndt mig så meget. Og det er sådan et dilemma med, at man må ikke køre for stærkt, men man må også rigtig gerne nå det. Så, pjua.
I made it. Nu er jeg ved at tænde til min familie. Jeg har ringet til far og sagt, at jeg ikke spiser med. Det var han sådan lidt forvirret over. Kan jeg godt forstå. Men jeg må ikke spise deres mad. Jeg skal jo spise ting, der skal smides ud. Det er jo en god sag, men nok lidt besværligt, synes jeg. Mor, jeg har en ting til dig. Lidt planter. Det er et indegave. Hvad? Det er et indegave. For hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har købt dem på Too Good To Go. Nå. Er det ikke sejt? Nej, det er også sjovt. De er altså lidt grimme, men jeg må ikke selv vælge dem. Så griner du bare, fordi du også bare selv synes, det er grimme. Den er da meget sjov. Den vil jeg godt selv have, hvis du ikke vil have den. Det der græs der, det synes jeg var noget mærkeligt noget. Den er lidt træt, den der, ikke? Nå, jeg har lige fundet ud af, at jeg ikke optog, og jeg har så lige kendt, hvad der var i. Og det var præcis det samme i, som jeg sagde i bilen, og det smager rigtig godt. Jeg er glad. Det var et godt sidste måltid i min 48 timers Too Good To Go Challenge. Voilà, det var mine 48 timer på en Too Good To Go Challenge. Som I kan se, var jeg flere gange ret udfordret. Jeg synes fandme, det er svært og skide irriterende, at man ikke ved, hvordan man får. Jeg synes, det første måltid på Sankt Petri i morgenmaden var mega nice. Også fordi man selv kunne vælge. Det kommer jeg helt 100% til at gøre igen. Og jeg synes også, der var noget spænding over f.eks. med blomsterforretningen og ved chokoladebutikken, at man ikke vidste, hvad man fik. Men det der Dallevalle, ikke? Det kunne jeg ikke lide. Så jeg tror virkelig, man kan være heldig, eller man kan være super, super uheldig. Men det skulle forsøge værd, synes jeg. Jeg fik brugt nogle forskellige steder, både i København og ude i Køge i den lille by. Så helt sikkert så kunne du gå og finde rigtig mange steder. Jeg vil give en kærlig opfordring til alle sammen derude, som med om bare prøve det. Du kan finde masser af måltider til 29 kroner, 19 kroner på Dallevalle, og du kan også finde noget, der er dyre, selvfølgelig som 50 kroner på blomsterne. Men alt i alt synes jeg, det er en sjov udfordring, og jeg synes virkelig, man kan være heldig at finde nogle gode ting. Så det er virkelig sjovt for mig at teste. Jeg håber, at I synes, det var sjovt at teste. At teste med og se med. I kan mærke, at jeg skal komme og ned under, hvad I synes omkring de steder, jeg har testet, og vi har haft nogle gode erfaringer med at købe madspil. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så ved jeg, at I skal gøre, at trykke på like-knappen. Det vil gøre mig så glad, og det hjælper mig rigtig meget, for så ved jeg, at nogle videoer, jeg kunne tænke at se flere af. Husk at abonnere, hvis du ikke allerede gør det foran. Tryk på klokken, så får du besked, når jeg uploader. Det er selvfølgelig hver mandag kl. 5. Så I må have en dejlig, dejlig uge, og så ses vi igen på mandag. Hej!